Grundlovsdag den 5. juni 2019 blev der kørt en speedway-match på Kærgård Speedway Arena som et led i Metal Speedway League-afdelingen imellem gæsterne for Esbjerg Vikings og hjemmeholdet GSK Liga. Det er jo altid således, at disse matcher imødeses med en vis spænding, da det jo altid er topkører, der deltager i disse Metal Speedway League matcher. Og det var bestemt ikke nogen undtagelse i dag, den 5. juni, her på Kærgård Speedway Arena. Esbjerg Vikings, der lige kørte forbi her, de mødte virkelig op i en meget, meget stærk opstilling. Og det er så GSK Liga-mandskabet, der er ved at blive lined op her til præsentationen, og de kommer her. Det kunne godt vise sig at blive en speedway-match, der vil være noget uoverkommelig for GSK Liga at matche. Esbjerg Viking, de havde hentet forstærkning ud i det store udland og mødte op med blandt andet Jason Doyle som A-kører, og det er klart, det er noget af en forstærkning, der virkelig kan trække nogle point. Men inden vi skal i gang med den egentlige match, så har vi her lige to små omgange med de unge PV-kører. Og der har vi i rød Mikkel Hansen, i blå Mikkel Barslev, i hvid Alexander Møller og i gul Niklas Jensen. Og det forholder sig således med de her små unge PV-kører, at der som regel er en væsentlig hastighedsforskel. Og denne hastighedsforskel betyder, at der kan blive utrolig langt imellem den forreste kører og den bagerste kører. Og mange gange så er den forreste kører faktisk færdig med at køre de omgange, som han skal køre, før den bagerste kører overhovedet er nået i mål. Og det var desværre også tilfældet i dag. Gul de nåede faktisk i mål. I god tid, før Alexander Møller i hvid her kørte over målstregen. Han er forholdsvis nybegynder for så vidt angår PV, og det gør ikke spor at tage den lidt med ro i starten, indtil man bliver fortroet med at køre på sådan en lille speedway-maskine. Han er godt nok ikke ret stor. Prøv at se der. Fantastisk. Men så er vi klar til den egentlige speedway-match. Og den er naturligvis imødeset med meget stor spænding i det, vi nu skal se Jason Doyle køre her på Kærgård Speedway Arena. Og så gik starten på heat nummer 1. Der har vi i rød Max Fricke. Vi har i blå Thomas Jørgensen, i hvid Jason Doyle og i gul Luke Becker. Og det forholder sig jo sådan, at hjemmeholdet de kører altid i rød og blå, og gæsterne i hvide gul. Men som det kan ses, hvilket nok ikke kan forbavse, så er det Jason Doyle, der har lagt sig i front. Men rød Max Fricke, han forsøger virkelig på at erobre den første plads fra Jason Doyle. Han forsøger indtil flere gange at få kontakt, som det kan ses. Men det er bestemt lidt af en vanskelig opgave, da Jason Doyle virkelig ser ud til at have styr over heatet, og også fuldstændig i kontrol. Så ja, vil bestemt forvente, som vi så ser, at det bør se heatsejr til Jason Doyle. Anden plads, Max Fricke. Tredje plads, Thomas Jørgensen. Og gul, Luke Becker på fjerde plads. Og så startede her heat nummer 2. Men der var noget starturo, og derfor så blev heatet startet, eller stoppet, og så blev det etableret en omstart med deltagelse af alle fire kører. Og der har vi i rød Nikolaj Busk-Jørgensen, vi har i blå Kasper Andersen, i hvid Jonas Jeppesen og i gul Bjarne Petersen. Og der sker det, at Nikolaj Busk-Jørgensen udgår af heatet. Vi har ikke informationer om årsagen, men det kunne være en teknisk defekt. Og det er naturligvis et handicap for GSK Liga, at et af deres kører udgår af sådan et vis, i det så den tilbageværende kører skal køre de point hjem, som der er mulighed for.
det kan vise sig at være lidt af en vanskelig opgave. Men som det kan ses, er det i vid Jonas Jeppesen, der på Esbjerg Vikings vegne har indtaget førstepladsen. Og han kører derover mål som sikker vinder af heat nummer 2. Anden plads Bjarne Petersen og blå Kasper Andersen på tredje plads. Og det betyder faktisk, at Esbjerg Vikings de fik en såkaldt 5-1'er. Og det betyder jo, at de slår allerede her, altså et fint pointforspring. Heat nummer 3. Rød Thomas Jørgensen, blå Emil Grøndal, hvid Mathias Nielsen og gul Luke Becker. Og der er det lige pludselig, at rollerne de er byttet om. Her er det Thomas Jørgensen og Emil Grøndal, der i rød og blå har etableret en såkaldt 5-1'er. Og det er klart, så bytter pointene lige pludselig hold i det de 5 point, som Esbjerg Vikings fik i heat nummer 2. Ja, de går så lige pludselig tilbage til GSK Liga i det, at de to GSK Liga-kører nu er ude og har mulighed for at hente de 5 point, som Esbjerg Vikings gjorde i heat nummer 2. Og det er jo lige nøjagtigt det, der skete. Og det er klart, at de bevæger GSK Liga med at veksle point med Esbjerg Vikings på den måde, jamen så er der jo muligheder. Så har vi her heat nummer 4, og der var også starturo, og derfor blev der så etableret en omstart med deltagelse af alle 4 kører, og det er den, der starter her. Men der sker der så det, at Jason Doyle, han styrter der i gul hjelm. Der sker dog ikke noget med ham, og dommeren han giver alle kørende lov til at deltage i den efterfølgende omstart. Og det er jo stadigvæk i rød Nikolaj Buskjavsen, blå Max Frikke, hvid Bjarne Petersen og gul Jason Doyle. Der er det så igen Jason Doyle, der har lagt sig i front, mens hans holdkammerat Bjarne Petersen ligger på tredjepladsen, og så ligger på andenpladsen i blå Max Frikke, og fjerdeplads rød Nikolaj Buskjavsen. Men Jason Doyle i gul, han er på en sikker førsteplads, og han vinder heatet her. Og et øjeblik på overbevisende måde. Og så kan han her køre i mål, når sikker heatvinder på vegne af Esbjerg Vikings. Heat nummer 5. Rød Kasper Andersen, blå Thomas Jørgensen, hvid Luke Becker og gul Jonas Jeppesen. Og der er det gul Luke Becker og hvid Jonas Jeppesen, der har etableret sig i en såkaldt 5-1'er. Og det er klart, dem skal et hold ikke lave ret mange af, før så har de lige pludselig scoret en fin pointforspring i forhold til kollegaerne på det modsatte hold. Og derfor er de der 5-1'ere eftertragtet af alle speedway-kører, i særdeleshed her i Metal Speedway League-afdelingen. Det hænger naturligvis sammen med altså den klub og de kører, der virkelig har, om jeg så må sige, altså det der i hænderne og etablerer sig i de der såkaldte 5-1'ere. De kan altså på en match, hvis de laver sådan 5-1'ere, så kan de faktisk vinde matchen på den baggrund. Men det blev her i heat nummer 5 en sikker heatsejr til Luke Becker på Esbjerg Vikings vegne. Så har vi heat nummer 6. Så har vi rød Emil Grøndal. Vi har i blå Nikolaj Buskjavsen, i hvid Mathias Nielsen og i gul Bjarne Petersen. Og der er det blå Nikolaj Buskjavsen, der har indtaget førstepladsen. Men han er godt nok jagtet af de to Esbjerg Vikings-kører i hvid og gul, henholdsvis Mathias Nielsen og Bjarne Petersen. Men det lader ikke til at anfægte. Nikolaj Buskjavsen i blå, han kører som om, han er fuldkommen med det her, alene på banen. Han har slet ikke nogen som helst former for frygt for de to Esbjerg Vikings-kører, hvad jeg derfor for så vidt godt kan forstå. Han har jo fuldstændig kontrol over det her heat. Det blev her en sikker heatsejr til GSK Liga ved Nikolaj Buskjavsen. Der skete desværre det, at Emil Grøndal, han udgik af heatet, sandsynligvis på grund af en defekt. Heat nummer 7. Der sker det også det, at
en af GSK-ligakørende udgår, det er Kasper Andersen i rød. Men ellers er det Max Frikke i blå, og Jason Doyle i hvid, og det er Jonas Jeppesen. Og der er det lige pludselig Jonas Jeppesen og Jason Doyle, der har etableret sig i en 5-1'er. Og det er klart, det er jo en kæmpe fordel. De har endda tid til at kigge på hinanden og bekræfte hinanden i, jamen den er god nok. De ligger her placeret på henholdsvis første og anden plads. Og det giver jo som bekendt altså de her fantastiske 5 point. Og den stilling, den sker der altså ikke nogen forandringer ved. Det kan jeg se, fordi de gør jo så samtidig det, der er det smarte. Det er nemlig, de gør så brede. Og på den måde, der gør de det svært for modstanden at lave en overhaling. Så det blev en sikker hissejr til Esbjerg Vikings med Jason Doyle og Jonas Jeppesen. Og så er stillingen 16-26. Og det giver jo så Esbjerg Vikings, eller undskyld GSK Liga, lov til at bruge Dirk Joker. Altså Joker-statusen kan tages i brug i det øjeblik, hvor en klub er 10 point bagefter. Og det betyder, at hvis den kører, der eksempelvis kører Joker-status, kommer i mål som heatvinder, så får han dobbelt point. Og det er jo derfor holdlederen vælger, eksempelvis som nu her i det her tilfælde, at tildele Nikolaj Busk Jarosen i blå rollen som joker. I håb om, at det kan lykkes Nikolaj Busk Jarosen at komme på førstepladsen. Stillingen er den i øjeblikket, at rød Thomas Jørgensen ligger på fjerdepladsen. Blå Nikolaj Busk Jarosen ligger på andenpladsen. Og hvid Luke Becker ligger på førstepladsen. Muslim Bjerne Petersen ligger på tredjepladsen. Og det betyder, at hvis der ikke sker nogen forandringer i den stilling, ja, så kommer blå Nikolaj Busk Jarosen i mål på en anden plads som joker. Og det vil sige, at så får han ikke kun 2 point, men så får han 4 point. Mens Thomas Jørgensen desværre ikke fik nogen point. Og så kan man så sige, så fik GSK Liga ikke så meget ud af den der joker-status, som de kunne have fået. Så har vi her helt nummer 9. Der har vi i rød Max Frikke. Vi har i blå Nikolaj Busk Jarosen, i hvid Jonas Jeppesen og i gul Mathias Nielsen. Og der har Benjamin noteret, at blå Nikolaj Busk Jarosen, han udgår af heatet, sandsynligvis også på grund af en teknisk defekt. Men i øvrigt er det i heat nummer 9 rød Max Frikke, blå Nikolaj Busk Jarosen og hvid Jonas Jeppesen og gul Mathias Nielsen. Det er gul Mathias Nielsen, der har indtaget førstepladsen, men han er godt nok skarpt for fuld. Og han skal i hvert fald ikke slappe ret mig i dag, før så kommer Max Frikke bagfra og laver en overhaling. Men det skete ikke, så derfor kom Mathias Nielsen i mål, som sikker vinder af heat nummer 9. Og så er stillingen 22-34. Heat nummer 10, rød Emil Grøndahl, blå Thomas Jørgensen, hvid Jason Doyle og gul Luke Becker. Og der er det naturligvis igen Jason Doyle i hvid, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i blå Thomas Jørgensen på andenpladsen, tredjeplads gul Luke Becker på den. Og fjerdeplads rød Emil Grøndahl. Og det er den stilling, der er gældende her. Vi havde altså en del modlys, som det kan ses på billederne, især i de situationer, hvor kørende er længst væk fra mit kamera. Og det er blandt andet over i det modsatte hjørne. Der havde vi altså en del modlys, og det betyder, at det var lidt vanskeligere at se en, der kører. Og det blev som sagt til at hitte en fin sikkerhedssejr til Jason Doyle. Hit nummer 11. Rød Thomas Jørgensen. Blå Max Frikke. Hvid Mathias Nielsen og gul Jonas Jeppesen. Og der er det gul Jonas Jeppesen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i blå Max Frikke på andenpladsen, tredjeplads rød Thomas Jørgensen og fjerdeplads hvid Mathias Nielsen. Der ser ikke ud til at ske de store forandringer med stillingen. Det er stadigvæk i gul Jonas Jeppesen. På førstepladsen, andenplads, blå Max Frikke. Og tredjeplads, rød Thomas Jørgensen. Og fjerdeplads,
Mathias Nielsen. Og det blev her en sikker hilsejr til gul, uden at tæppe den. På Esbjerg Vikings vegne. Heat nummer 12. Rød Max Frikke. Blå Nikolaj Busch Jarosen. Hvid Bjarne Petersen og gul Jason Doyle. Hvad er det igen, Jason Doyle, i gul, der er indsat førstepladsen? Anden plads, rød, Max Frikke. Og blå, Nikolaj Busch Jarosen på tredjepladsen, og hvid, Bjarne Petersen på fjerdepladsen. Den stilling stiger der heller ikke ud til at ske nogen forandringer med. Det bliver her. Igen en sikker hitsejr til Jason Doyle. I gul, anden plads, Max Frikke, tredje plads, Nikolaj Busch Jarosen og fjerde plads, Bjarne Petersen. Heat nummer 13. Rød Kasper Andersen. Blå Thomas Jørgensen. Hvid, Luke Becker og gul, Bjarne Petersen. Og der har de to Esbjerg Vikings-kører lagt sig i en ny 5 meter. Og det er klart, det er virkelig et handicap for GSK Liga. Fordi jo flere gange det lykkes for Esbjerg Vikings-kørerne at lægge sig i en såkaldt 5 meter, så betyder det altså 5 points yderligere forspring. Og de forekommer jo at være ganske urørlige, de to Esbjerg Vikings-kører. Og så kan de om et øjeblik køre i mål, som sikker vinder af heat nummer 13. Og det skete faktisk her. Og så har vi her heat nummer 14. Men den bliver ikke specielt lang i det, der er starturo, og så bliver der etableret en omstart med deltagelse af alle fire kører. Og der har vi rød Max Frikke. Vi har i blå Nikolaj Busch Jarosen, i hvid Jason Doyle og i gul Jonas Jeppesen. Og der er det Jason Doyle i hvid, der på vegne af Esbjerg Vikings har lagt sig i front. Og så ligger på anden plads rød Max Frikke og tredje plads blå Nikolaj Busch Jarosen. Og gul Jonas Jeppesen ligger på fjerdepladsen. Det er den stilling, der er gældende i øjeblikket. Men Jason Doyle, han forekommer at være fuldkommen urørlig og har helt og total kontrol over heat nummer 14 i lighed med, at han har haft kontrol over de forrige heat, han har kørt i. Hvis han kører i mål her, så har han været ude at køre 6 gange, og han har scoret den første plads hver eneste gang. Det vil sige, at Jason Doyle har alene lavet 18 point. Og så gør Jonas Jeppesen og Jason Doyle det, at de er lige ude og fejre sejren her ved at køre på baghjul. Det er der jo tradition for i speedway-sporten. Og så skal der deles præmie ud om et øjeblik, og det vil jeg lade personalet for Grindsted Kærgård Speedway Arena udføre. Det er Esbjerg, anført af holdleder Tom Kåre, assistent Johannes Kikkenborg. Det er kører nummer 1, maksimum 18 point, Jason Doyle. Kører nummer 2 med 10 point, Luke Becker. Kører nummer 3 med 7 plus 2, Bjarne Petersen. Kører nummer 4 med 11 plus 2, Jonas Jeppesen. Kører nummer 5, 6 point, Mathias Nielsen. Og kører nummer 6, der stod nået en fridag, Mark Beyer. Og skal det ikke lige have en klapsalve? Og vi har også dagens vejder i dag. Det er fuldt fortjent. Kører nummer 4 på Esbjerg, Jonas Jeppesen.
Tillykke med. Tillykke med. Tillykke med. Det er på den måde sluttede matchen her på Kærgård Speedway Arena med en sejr på 52 til Esbjerg Vikings og 34 til hjemmeholdet GSK Liga. De enkelte kører. GSK Liga. Max Frikke, 11 point. Thomas Jørgensen, 7 point. Nikolaj Busk Jakobsen, 8 point. Kasper Andersen, 2 point. Emil Grøndal, 2 point. Esbjerg Vikings. Jason Doyle, 18 point. Luke Becker, 10 point. Bjarne Petersen, 8 point. Jonas Jeppesen, 11 point. Mathias Nielsen, 5. Og Mark Beyer, 0. Men det hænger sammen med, at Mark Beyer, der jo var reserve, ikke havde været ude at køre. Det var som sagt slut på matchen på Kærgård Speedway Arena. Og med disse ord vil jeg gerne på Bendes og Ejnes vegne sige tak for i aften og på herlig gensyn en anden god gang.